Godt, Rune. Ej, Rune. Direkte, Ramme, direkte! Kom her, Sander! Godt med herude. Stærk, Mads! Ramme god! Ja, da! Bare vent. Modtag! Nej, den er over, hvis det er. Ja, det er oppe. Rune, bare kom med. Rune, bare kom med. Oj. Kom igen! Det er godt, kom tilbage, Fisker. 3. Ja, det er fint, det der! Ja, det er Kom godt. dig! Oj. Kom så, Fisker. 100%. Rune, ham har du! Kom, Rune. Ja, det er fint. Stærk! Han kommer i løbet. Ham så med. Så, tag med ham. Ja, Rune. Fint, Rune. Så løber han lige ind i ham der. Det tror jeg. Han er usikker! Vend lige til næste gang igen. Og Mads, det er dig. Kom og Tisse, kom! Oj. Thomas Film. Ja, hvor er det flot, det der, Thijs. Fisker, kom med. Fisker, kom med. Fint, Thijs. Rune er herude. Rune, bare tag meter. Sander er med. Ja. Så. Det er så også sjovt. Mads! Målene rykker frem! Kom med hjem! Lars, kom med hjem! Den er sgu da ud. Men jeg har så Kejler, han må vinke den sang. Jeg har sagt til ham, Det er nemmere at se lige med Kejler, og sådan noget. Der er ikke noget. Thijs, husk den baglinje der! Nå, så er det okay. Kom med! Var der nogen, der fik det der? Fik du det? God lidt! Mads! Rune, det er dig! Kom, Rune! Ja, det er fint. Mads, bare driv det lidt! Op til Sander. Sander, vær klar! Hold på, dommer! Hvad så, mand? Kom så! Er der mål? Nej! Hvad der med det fint? Ja, det har du på en eller anden måde, fordi du har jo ikke... Du har i hvert fald ikke fået mere end 6. Du skal stoppe halvt 12, og man skal jo tage. Jamen, det sagde med kold... Ej, hvor er det godt taget med, jo! Det er jo godt! Der er bøde der. Ebbe, dybt.
laver Mads deroppe. Ja, Mads! Nej. Kom, Sander bare. Så skyder du. Tilbage, ikke? Det er som at bygge. Hvis vi vinder. Så. Godt med baner! Godt med baner! Fint! Og skriger Thomas op i hovedet, han er ked af det. Thomas, han går lige. Fingeren. Ro. Hvorfor kommer dejen ikke på den her? Det er fordi, der er en dårlig til fodbold. Sander, kom med, Sander, kom med, Sander, kom med! Så er jeg med! Helvede! Det er fordi fede. Sander med! Sander med! Sander fucking med! Det var det der. Ja, men snak med Lund. Det skal dig nok for fat. Gør! Nej, faktisk ikke. Kom igen, gutter! Kæs, jeg kan finde, det var Mads, det er dig. Lars er derude. Jeg kan kun finde det bare. Han er med igen. Flot, det der, Rune. Kom, Rune. Ej, jeg kan også godt finde det. Kom, Rune, kom fanden! Ja! Rune Hansen, gør det! Hvor er det fedt. Ja, hvor er det stærkt. Så er så glad. Men... Så er jeg, Rune. Det var så den spurt. Så Lars derude. Du skal over og spille på højre. Lars derude. Ja. Han må du gerne bede om at skubbe lidt ned igen. Ja. Bare sådan lidt. God bold! Nej! Kom igen, Ebbe! Nu kan du godt til at lade den. Det er kraftedet med 100! Godt set, Thijs! Kom Mads, kom Mads! Ja, Mads! Ja, Mads, gå op i lommen der! Kom, Sander. Stærk, Mads! På! Og Lars! Kom gutter frem! Ebbe, det er dig, jagten. Sander, kom med hjem! Stærk! Godt, Thijs. Nu skal jeg sidde. Ja, ja. Det er ikke at hjælpe. Jeg var knop til dig. Og Sander hedder det. Kom en hovedskade, er du dum eller sådan noget? Nej, det er tomt. Super flot mål, du laver. Og det er jo faktisk spilleren, der skal bede om hjælp. Ja, er det så? Hvad så? Ebbe! Godt set, dommer. Fint, Ebbe. Jeppe! Ja, den er lige flækket Ebbe. Bare prøv. Ja da. Kæmpe spade. Åh, ja. Og han kommer i princippet måske herover. Kom igen, Rune. Vi skal bare vinde. Klokken bliver så nok 7. Okay, vi skal ringe til far og bede ham om. Fuck, det var en fit bold, det der. Kom igen, Kom det er igen! fint. Godt, Lars! Også fordi jeg er jo lidt ubalance, og så skubber han mig. Ja, Rune! Det er ikke særlig meget, han skubber mig. Han skubber mig. Op med venstre, ikke også? Thomas, stop. Jeg er sød. Jeg er den rareste i mammen. Hvad er du siger? Den rar... Det er vanvittigt. Den er så fucking god, han er. Nej, han er skadet. Åh. Ja, Fisker. Sander, kald på den. Kom ud og få noget vand, gutter! Ja, Rune. Også fordi det bliver for vildt, jo. Altså, vi har et problem, hvis Rune han scorer, så er han kommer ud. Ja, min fucking røvball, den skal flytte. Nej! Kom igen, Rune! Lars, ro på, Lars, ro på, Lars, ro på. Lars! Du, hvad han siger! Hey, mand! Hey! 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 Rune, kom imod! Ja, Rune!
Ja, det er flot, Mads. Rune er der. Ja, hvor er det flot, det der! Flot, Mohammed! Kom, Nora! Det er flot, Nora! Ja, Thijs! Op igen, op igen, op igen! Er du klar, eller er du ikke klar? Jeg kan ikke komme ud. Kom, Ebbe, løb, løb! Han er med modstand, hvis der er. Det er flot, Ebbe. Bare så ikke tilbage. Hjalte, du må gerne komme med ud og tilbyde dig lidt. Hjalte ud bredt. Hjalte ud, bred. Ja. Han er ikke offside. Jo, Ebbe, den er kæmpe. Bader, han er med. Kom nu her. Nora, kom ud bredt. Bare fortsæt lidt. Digge. Bærs, Hjalte, bærs! Nej. Ja, det er godt set, dommer. Fint, Ebbe, fint. Nej, hold nu op! Godt med. Ja, hvor er det flot, det der. God bold. Godt, der skal mål. Han laver den der. Ej, det var tøj keeper. Ej, nummer 5. Ja, gør det. Fisker! Kom igen, Fisker! Ja, Bygge, bare kald lidt. Hjalte bagud. Nej. Nej, du er så god. Hjalte, det er en god bold. Han er rigtig god, Rune. Ja, for satan en bold. Lars, det er bare godt det der. Han er god bold. Lars, du er så vild, mand. Lars, dejlig bold. Lars, Så vil du sige, det connection, vi havde med Rune og stod med pølsen. Du scorer lige et mål mere. ved du hvad, ham der nummer 9? Jeg sagde, så du skulle gå for selv, hold nu kæft, vi får en 4 noget. Ja, Fisker, det er fint. Vi er færdige med George. Det gør vi ikke. Det er fint, Thijs. Og der er ikke offside. Kom så, Mads. Hold nu farten, Mads. Nej. Nej, du kommer efter Thijs. Der er 17 minutter tilbage. Vent nu med det pis. Ebbe, der står 5-0. Det lå ham på. Du kan ikke lukke ind med den her. Kom, Thijs. Kom igen. Det tror jeg selv, der. Kom, Rune med. Lund, jeg har lige fundet en video af dig. Det er ikke så svært. Kom, jeg lægger ham med hende. Kom. Nej, Allan. Nej, det er en selvstændig, er det ikke? Mads Bader. Linjen nu er der. Kom igen. Det var ikke lige der. Kom til at lige at gå. Mål. Ikke? Du har masser af plads, masser af plads! Hvorfor er den ikke bare tager touch? Ja, stand dig fri. It's Jason Bourne. Nu skal han til at stoppe ham der taber. Skyd nu bare score. Mads rulle til Mads strikes. Ja, hvorfor ikke? Væk med ham, Rune. Ja, Rune! Sejt, Rune, mand! Fisker! Nej! Jo!
det var det, jeg sagde! Hør, hvad han siger. Hør, hvad han siger. Skyd nu bare. Din pam. Nej! Ej, nu holder du! Nummer 5! Nummer 5! Dommer, kan du ikke lige fløjte igen? Vi fik det ikke.